Det er noget af en udvikling, man har været igennem, hvor man kommer op helt ung, og man skal lige først og fremmest lære at kende sin plads, og så skal man lige se, hvordan det hele det foregår, for der er et kæmpe gap fra junior ishockey til senior ishockey, og det er noget af det, vi hele tiden prøver at arbejde på, og det synes jeg, det bliver bedre og bedre hver dag. Jeg vil sige, sidste år, hvor vi kom til finalen, det var kæmpe stort for både mig og for hele truppen, og sikkert også for hele byen og fansene. Så det er min største oplevelse med Esbjerg Energy. Vi har et mega godt sammenhold i truppen og ledelsen også, og det gør bare, at det er sjovt at komme på arbejde hver dag. Så det er også nogle ting, man tænker over, når man skal skrive en kontrakt igen, at man er glad for at være her. Som hold har vi helt sikkert noget, vi godt vil bevise, fordi vi var selvfølgelig ikke tilfredse med det, vi endte med i sidste sæson. Og for mig selv, så er det hele tiden bare at bygge på og udvikle sig. Og det er det, jeg arbejder på hver dag. Jamen, jeg er selv Esbjerg-dreng. Jeg har spillet her hele mit liv som juniorspiller, og så også nu som seniorspiller. Så det betyder enormt meget, og jeg er meget stolt af, at jeg kunne få lov til at spille for Esbjerg.